Jeg er klar. Skal jeg bare... Hov. Tror du ikke, der er masser nu? Jeg vil have for mange. Vi skal tælle dem, så vi ved, hvad bestanden er. Hold da op. Du kan ikke få armen langt op. Nej. Jeg kan stadig se. Nu kan jeg ikke se den mere. Kan du ikke? Kan du ikke? Altså, Jeg kan stadig se. det kommer også an på, hvor meget skal man kunne se den. Der kan jeg godt se den. Her kan jeg ikke se den. Ja, okay. Men så skal I jo lige huske at lave mærket. Men den er jo våd. Ja, det kan du da ikke se. Lige ved det mærke. Kan du det? Ja, lige der. Det kan jeg også se. Men du kan godt se, er det så nede i kop? Og jeg bliver totalt forstyrret af, så kommer et billede af min taske. Kommer. Ja. Jeg prøver bare at finde ud af, om det der er en rundorm eller en... Kan jeg kigge? Ja. Ja.